Perfektum og plusquamperfektum er også det, man på dansk kalder før nutid og før datid. Perfektum, det bliver dannet ved at have, hjælpeverben, eller ved at man tager hjælpeverbet to have, og bøjer det efter person i præsens. Og derefter så tilføjer man så det verbum, man ligesom vil sige noget om, der skal fortælle noget, og omlægger det til kort tællingsform, også kaldt past participle. Og plusquamperfektum, det dannes så ved at tage hjælpeverbet to have, og personbøje det i præteritum. Og det er så forskellen på før nutid og før datid, at her der bøjer du hjælpeverbet i datid og ikke i nutid. Og ellers så tilføjer du også den korte tillægsform. Det er så på engelsk, at man gør det her, og der er det altid to have, der danner hjælpeverbum. Her er det vigtigt at lægge mærke til, at man også kan tage at være på dansk. Der kan man både have at have og at være som hjælpeverbum. Men på engelsk, der er det kun to have. Og hernede under der viser jeg nogle eksempler på dette. På dansk hedder det for eksempel, jeg har spist en bøfsandwich, og det er begyndt at regne. Men på engelsk, der siger du ligesom på, dansk, I have eaten a beef sandwich, men når man taler om, at det er begyndt at regne, så er det altså, it has started to rain. I forhold til før datid, der skal du så omlægge hjælpeverbet to have til en datid, og det gælder egentlig også for dansk. Jeg havde spist en bøf sandwich, og det var begyndt at regne. Kommer så til på engelsk at hedde I had eaten a beef sandwich and it had started to rain. Ja, det var alt for denne gang. Hej hej.